Velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag vil jeg lave et look til jer, som er mit everyday go-to look, og det har det været i rigtig, rigtig lang tid. Det er faktisk inspireret af et look, jeg så Kim Kardashian lave på hendes app, Surprise, som Mario. Og jeg synes bare, at det så så lækkert ud. Jeg havde ikke helt de produkter, som de brugte, så jeg prøvede bare lige at forsøge mig med det, jeg havde derhjemme. Men hvis I kunne tænke jer at se, hvordan jeg har lavet det her look, så skal I bare blive ved med at se med. Jeg har allerede forberedt min hud med min hudpleje, så jeg er faktisk klar til at hoppe direkte ind i makeupen. Og jeg starter med min yndlingsprimer for tiden, som er fra Hourglass, og det er deres Mineral Veil Primer. Og i stedet for at bruge concealer, så bruger jeg den her Under Eye Brightener fra Becca Cosmetics. Og jeg har allerede brugt sindssygt meget af den. Den er næsten tom. Jeg har heldigvis en backup liggende. Der tager jeg bare lidt på mine fingerspidser, og så lægger jeg bare den på under øjet her. Kan I se, hvilken virkelig fin forskel det gør, at det bare lysner helt vildt meget under øjet herover. Jeg har faktisk ikke de største problemer omkring mine øjne, det er derfor, jeg synes, at den her den er mere end rigelig til at bruge. Den er rigtig god til at gøre, at man ser mere frisk ud, og også til, hvis det er, man har mørke retter, så går den ind og color corrector en lille smule. Og når jeg har lagt min under eye brightener, så er jeg faktisk klar til at hoppe videre til min foundation. Og min foundation, jeg bruger i øjeblikket, eller som jeg faktisk har brugt i rigtig, rigtig mange år, og jeg har også allerede fortalt jer rigtig, rigtig meget om den, fordi jeg synes, den er fantastisk. Det er min Double Wear Foundation fra Estée Lauder. Og grunden til, at jeg elsker den her foundation, det er fordi, at den literally bare sidder på huden hele dagen, så man ikke behøver at skal tænke på, om ens makeup er forsvundet på huden i løbet af dagen, eller man skal touche op. Så det er bare sindssygt lækkert. Dog, hvis man har tør hud, er den ikke så super ideel, men så kan jeg anbefale at blande lidt moisturizer i eller noget serum. Jeg blander den tit sammen med min Advanced Night Repair Serum for at gøre den mere let og fugtgivende, så det kan man altså sagtens. Og til at påføre min foundation med, der bruger jeg min Morphe Brush, den der hedder M439. Den købte jeg i USA, og jeg er sindssygt glad for den, og fortryder faktisk lidt, at jeg ikke købte to. Så jeg tror, jeg skal købe en mere med, når det er, vi skal til USA igen. Og jeg starter altid i midten af ansigtet, and then I'll work my way out. Så har jeg taget den ene halvdel, og som I kan se, så er jeg meget bleg og ret rødlig i ansigtet i forhold til resten af min krop, så det har jeg bare altid været. Så derfor så bruger jeg også en foundation, som er meget mere gullig og lidt varmere i tonen, eller lidt mere, har lidt mere farve end mit ansigt, så det passer til resten af min krop. Og når jeg har lagt min foundation, så kan jeg rigtig godt lide at gå ind med MAC Fix Plus med det samme, og lige sætte min foundation. Og få lige til at lade den synke pænere ind i huden. Og så går jeg ind med min translucent powder fra Laura Mercier, og lige sætter i T-zonen, hvor jeg kan have tendens til at fedte. And I'm just gonna grab a little bit. Og så går jeg ind med mit Tom Ford Terra Bronzer, som har en virkelig, virkelig fin, naturlig farve. Jeg er ikke så meget til det her heavy contouring, så jeg kan rigtig godt lide bare at gå ind lidt med en bronzer og skulpturere ansigtet. Og til det, der bruger jeg selvfølgelig min MAC 135, som er min all-time favorite bronzing brush. Og jeg lægger bare lidt oppe i panden her i hårgrænsen, og lidt ned i tindingerne. Og så går jeg ind med den under kindbenet for at skulpturere mig. Det giver det her sådan meget lette, naturlige look.
Og så går jeg ind med min anden Tom Ford bronzer, som er den, der hedder Gold Dust. Den har lidt mere sådan glimmer i. Det er lidt svært at se her på videoen. Men den går i hvert fald ind og giver lidt mere glow til huden. Hvor den anden bronzer, den er meget mat. Så den kommer jeg bare lige lidt ovenpå. Der, hvor jeg allerede har lagt min bronzer. Bare lige for at give lidt mere glow. Og så er det videre til brynene. Jeg kan rigtig godt lide at have meget sådan bushy brows, som ser meget naturligt ud, så jeg tager faktisk ikke min bryn særlig meget op. Og det er også ret sjældent, at jeg får dem ordnet og farvet, og de trænger virkelig lige nu. Så bear with me, hvis der lige er lidt hård hist og pist. Men først så børster jeg dem lige på plads her med en spoolie i den form, jeg gerne vil have dem i. Og til min bryn, der bruger jeg den her fra MAC, som hedder Brow Sculpt Brow Pencil i farven Stud. Den har sådan meget trekantformet blyant, som jeg synes er super rar at arbejde med, fordi at den altså har en spids side, så man kan få et lidt mere skulptureret bryn. Og jeg går ind her i starten og bare lige markerer lidt, hvor jeg gerne vil have, min form skal være. Og så tegner jeg bare op i brynet. Og så går jeg bare ind med min brow gel fra Anastasia Beverly Hills og sætter min bryn, og der kan jeg godt lide at ræbe meget opad herinde i midten. Og så lægge dem mere ned herude i vinkel. Og så er det til en af mine favorite things ved det her look, som er highlighter. Og der bruger jeg Becca Cosmetics Vanilla Quartz, som jeg har brugt i rigtig, rigtig lang tid nu. Den er virkelig, virkelig smuk, og den bliver bare så naturlig på huden. Jeg kan rigtig godt lide, når en highlighter bare blender sig ind med ens egen tint. Så den bruger jeg på en Sigma brush, som er en old thing. Jeg kan ikke rigtig se, hvad nummer den har. Jeg tror, den hedder T35 eller... Og så går jeg ind med en mindre brush fra Sigma, som hedder E47. Og den bruger jeg til at lægge highlighteren på brynsbenet og i øjenkrogen. Og nu til en af mine favoritting ved det her makeup look. Det er øjenmakeuppen. Og det er simpelthen et tip, jeg har givet til så mange gange efterfølgende, både på mit arbejde, til kollegaer osv. osv. Fordi det er bare et sindssygt nemt look, og det holder bare, og det ser bare så lækkert ud. Så det, jeg starter med, er kom min eyeshadow base på, som jeg også har brugt i rigtig, rigtig mange år, fordi den bare funker. Den er fra Smashbox, og det er deres 24 hour photo finish. Okay, mit kamera kan lige ud, så vi prøver lige igen. Så går jeg ind med min Bobbi Brown Cream Shadow Stick i farven Taupe, og den ligger jeg på hele den bevægelige del af låget og kører den lidt op i globen. Det behøver ikke at blive så precisely, fordi bagefter går jeg ind med min MAC brush, den som hedder 217, og blender den her cream shadow stick ud. Just like this. Det giver bare, altså i sig selv, at det også bare et virkelig, virkelig fint look uden noget ovenpå. Og jeg har faktisk de her cream shadow sticks i rigtig, rigtig mange farver, fordi jeg synes bare, at det er så super nemt, og det giver bare et virkelig, virkelig fint look. Og det her, det er mega tarveligt, fordi det er en øjenskygge, som faktisk er udgået. Men det var en, jeg havde liggende, og jeg tror, at den, som Kim Kardashian og Mary, de brugte, jeg tror, den var fra
Charlotte Tilbury eller Anastasia Beverly Hills, jeg kan ikke helt huske det. Men denne her er i hvert fald fra Estée Lauder, og det er en Old But Gold, som hedder Hot Cinnamon. Men det er simpelthen sådan en lidt kold, gylden, bronze-toned øjenskygge, som har lidt glimmer i også. Men den går jeg ind med samme børste. Og så lægger jeg den bare meget let over det mobile låg her. Og blender den kun en lille smule op i globen, men ikke hele vejen op, hvor jeg har lagt Creams Shadow Stick. Og så bruger jeg min Cream Shadow Stick igen fra Bobbi Brown og en børste fra Sigma, og så kommer jeg den lige under øjet også. Og så går jeg ind igen med min Estée Lauder øjenskygge og lægger den ovenpå. Og så er det til vipperne, og der bruger jeg min eyelash curler fra MAC og går ind og bukker mine vipper først. Det gør bare en kæmpe forskel, og det åbner øjet sindssygt meget op. Jeg har haft rigtig, rigtig mange forskellige øjenvippebukker, men jeg synes virkelig, at den her fra MAC, den er bedst. Jeg kan også godt lide, at bukket er meget bukket på den, og den ikke er så lige i det. Det passer i hvert fald sindssygt godt til mine vipper. Eller hvad dør af kedsomhed? Okay. Og så kan jeg faktisk godt lide at lade mit buk sidde i noget tid, før jeg kommer mascaraen på. Så synes jeg, at mit buk på vipperne, det holder meget længere. Så går jeg ind med min mascara, som er min veninde Irina The Diva, som har lavet sin egen mascara. Og det er faktisk første gang, jeg skal prøve den, så det bliver også lidt en first impression, den her. Den har den her sindssygt lækre, tynde børste, så du virkelig kan komme helt ind til de aller mindste vipper. Og få mascara på. I am so excited! Okay, den får virkelig vipperne til at se mega flotte og lange ud. Og giver faktisk også stadig rigtig meget volumen, synes jeg, selvom at det er så tynd en børste. So nice! Og til sidst bruger jeg en af mine all-time favorite lip gloss, som er Fenty Beauty's Fenty Glow. Den er virkelig, virkelig lækker. Jeg har også brugt ret meget af den, der er hul igennem. Der er bare mega meget glimmer i den, og så dufter den bare godt og sindssygt ramt på læberne, virkelig lækker applikator. Og så er den ikke særlig sticky. Så er vi faktisk færdige, og det her er mit everyday go-to look. Og det har det været i rigtig, rigtig lang tid. Jeg tror næsten, at det har været mit go-to look i et halvt år nu. Og sådan er det bare med nogle ting. Nogle gange så finder man bare noget, der bare fungerer sindssygt godt for en. Det gør jeg i hvert fald, og så er det bare det, jeg gør. Så jeg håber, at det her måske kan blive jeres nye favorit go-to look også. Det er i hvert fald et sindssygt nemt og lækkert look. Men tusind tak, fordi I så med. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen. Ha' det rigtig godt. Hej! Vi ses igen, hvis du ser mig, ikke? Det siger man altså, skat. Det vil jeg ikke se. Nej, men det siger man altså. Jeg skal lige have min sodavand. Og den er faktisk næsten... Fuck, hvor det bare ikke kører for mig i dag. Okay. Okay. I am bald. I got bald brows. Fuck, man. Der er meget hår, der skal fjernes. Og så går jeg ind med min Cream Shadow Stick fra Bobbi Brown. Skat!